Så tune øreøjne godt ind, for nu begynder det. Jamen til alle jer superseere hjemme i stuerne, nu skal I kigge ind på skærmen, for nu starter tv-udsendelsen Kig Ind. Det er et program, hvor jeg besøger nogle mennesker i studiet, som har en eller anden hobby. Og det kan jo være hvad som helst. Altså alle mennesker, eller i hvert fald mange mennesker i Danmark, har jo en eller anden hobby. Et eller andet, de går rigtig meget op i. Og så har jeg selvfølgelig inviteret en person med i studiet, som fortæller om han eller hendes hobby. Og så får vi ligesom uddybe det, og så kan det jo også være, at I ser, at I måske får lyst til at få samme hobby. Hvem ved? Eller også så kan det være, at I sidder derhjemme i stuen og har en hobby, som I godt kunne tænke at komme herind og fortælle om. Så kan I jo skrive til jegensnabla.dk, og så kan det jo være, at du kommer herind i studiet og fortæller om din enestående hobby. I dag, ja faktisk ligesom i sidste uge, så har jeg jo Sille-eksperten i studiet. Han er jo sådan set både forfatter, og han har jo skrevet 4 bøger, og den ene af dem, det er omkring Sillens historie. Så derfor vil jeg byde velkommen til dig, Jens Østergaard. Tak. Og det var jo godt, du kunne komme i studiet igen i den her uge jo. Fordi det der med silden, det er jo ret spændende. Og du har som sagt skrevet den her bog, som vi lige kan vise til seerne, så de ved, hvordan den ser ud jo. Det er Ørneflugt, Silletid og Sørøvere. Og den indeholder altså også en DVD, hvor man så kan se noget ja, af det også. Man kan se noget på filmen. Og det. Ja. Og der må jeg godt sende lidt af også. Ja, det er jo det. Vi har mulighed for det. Ja, det kan være, at vi skal lægge ud med det. Ja, det kan godt være, at vi skal have det. Ja. Ja, det synes jeg også skal. Så seerne kan så se det, lidt om, hvad, ja, hvad ja. Det er. Det vil være fint. Godt. Jamen ja. Ved du hvad, det gør vi så. Ja. Så her, kan jeg se, her kommer lidt fra DVD'en. Til 3 tønder sild bliver der brugt 1 tønde salt. Dogne kællinger, så skal det gælde sild. Kom ud. Kom ud. Der skal gældes nu. Ja, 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 kommer. Også den sidste. Det kommer nu. Kom nu. Hov, kom nu herind til bordet, Kjell. Så. Stil den øl der. Kom. Når de friskfangede sild var bragt i land, tog gællekonerne og læggekonerne over. Som navnet antyder, var det gællekonernes opgave at rengøre sildene, det vil sige fjerne gæller og indvolde, mens læggekonerne stod for nedsaltningen i tønder. Og det skete under opsyn af prieren fra Sæber Kloster, der førte nøje regnskab med antallet af nedsaltede sild. Godt arbejde. Godt arbejde. Skål. I begyndelsen af silde-eventyret blev saltet leveret fra saltsyderierne på Læsø. Men de kunne ikke følge med efterspørgselen, så der blev importeret salt i store mængder fra Tyskland. Sid endnu bare det, jeg drikker igen. Nå, din fattig lus, vil du så holde fingrene for dig selv? Jeg kan kommer en ny ladning ind fra fjorden lige om jamen, jeg kan da ikke så se, der med det, ja. Der er der ikke nogen fisker der derude. Der er ikke nogen at se endnu. Det var hensigtsfolkene, der kom sejlende fra Lübeck, Wismar, Rostock og Stralsund for at opkøbe sild, der bragte saltet til Limfjordsområdet. Frederik Svendsen anløber Nibehavn med dagens fangst. Det var købmænd fra de nordtyske hansebyer, der organiserede og finansierede handel med sild, der i 1200-tallet førte rigdom og velstand til tvillingebyerne Skanør og Falsterbo på Sveriges sydvestlige spids ud mod Øresund. Det var dengang Skåne var en del af det danske rige. På stranden ved Skanør og Falsterbo foregik en livlig handel med blandt andet sild i sensommeren og om efteråret, når silden stod i store stimer i Øresund. Jamen Jens, det var godt, at der lige fulgte sådan en DVD med, så man også kan se det på fjernsynet hjemme. Ja. Men var det dig, der kom i tanke om, at der også skulle følge en DVD med, eller hvad? Forlæggeren havde set bogen der, så han godkendte manuskriptet med det samme. Mm. Og så der gik til, så sagde han, ved du hvad Jens, kan du ikke prøve at lave en drejebog? Og så lavede han en drejebog omkring temaet sild i lyst og nød. Mm. Og det er, det er jo en film, der viser, hvordan sildefiskeri foregår i dag. Og så er det med nogle tilbageblik på historiske steder, hvordan det foregik, og hvilke mennesker, og hvordan miljøet var, og hvordan menneskerne gebærdede sig, den slags ting. Ja. Så det,
den kom fint i kassen, og så fik vi faktisk her nogen fra Nibe Kogelav, de agerede også lidt deri, så vi får lidt drama det også. Ja, ja. Så det giver lidt mere fløv over filmen. Jeg synes, det er en god og instruktiv film. Ja, jeg har jo selv set den, og den er rigtig, rigtig god. Altså, man får et godt indtryk af, hvad det handler om det hele, ikke også? Men selvfølgelig den dybdegående, det er jo selvfølgelig selve bogen. Det er selve bogen, men det er et godt supplement til bogen. Ja, det synes jeg også, det er. Ja. Så den kan jo varmt anbefale, at folk lige går ind og kigger lidt på, og hvor er det, man kan gøre det hen? Ja, det er igen, altså, jeg kan jo kun sige, at man skal se at få købt bogen, ikke også? Ja. Den ligger jo som indstik i bogen, så det er jo simpelthen bare at tage den ud og sætte ind i sin DVD-afspiller, og så har man jo en rigtig god oplevelse, som man kan tage frem. Men hvis man skal ligesom købe bogen, den sælges i boghandler. Så skal man jo til boghandlerne, ja. Ja. Og så skal man, kan man også købe den på Rebild forlagets hjemmeside. Men ellers til boghandlerne, det vil være rigtig fint. Ja. Men altså Ørne, Flugt, Silletid og Sørøvere. Ja. Og det der sørøverværk, det lyder jo også rigtig spændende. Det er meget spændende. Ja, fordi det er jo lidt drabligt. Men vi skal jo lidt ind på, inden vi skal ind på det med sørøverne, så skal vi faktisk ind på en skulptur, som du har taget med, som står faktisk lige her på bordet. Ja, det er den der, ja. Og hvad er det for en skulptur? Ja, det er faktisk historisk fundament for Nebe, det der. Og der er der en lille historie knyttet der til også, fordi, som jeg lige kan tage med i samme lejlighed. Mm. Som sagt, så er jeg jo skolelærer i Nibe, og jeg har taget mig ud med eleverne, når de skulle ud. Altså det er jo, kan man sige, det udvidede klasselokale begreb, ikke? For de kommer altså ud og prøver noget at se noget. Og så om foråret, så gik vi altid ned, mens der var en bundgangsfisker. Og der er muligvis et bundgangsfisk til næste år i Nibe, men ellers så er det fuldstændig ved at gå ud og forsvinde. Ved at forsvinde. Men der var der en bundgangsfisker, det er Ole Pedersen, og jeg har sådan en aftale med ham, at når nu er du udrøst, så får jeg lige en præg, og så giver jeg sådan ned med de her børn. Det er jo vist nok en 4. klasse, eller sådan noget, 3. eller 4. klasse, det er jo deromkring. Det var dem, derfor. Du underviste mig, det var 3. 4. klasser. Ja, det er dem, jeg så havde som klasselærer der. Ja. Så gik vi ned og så silden, så fortalte Ole, hvor han fangede silden hen, og jeg fortalte lidt om biologien, og så mens vi står og snakker, det er sådan nogle store kasser, sildene var i. Det var ikke de her trækasser, som jeg var vant til. Der det var måske sådan en plastikkasse. Det var sådan en stor plastikkasse, der kunne være et ton til. Så der kunne vi sagtens stå omkring og stå og kigge på det. Så er lige pludselig en pige, det er Mathilde. Så tager hun helt spontant sådan en sild op og kysser den. Nå, okay. Ja, og det synes jeg, det var da helt utroligt. Ja, hun synes, den så sød ud. Ja. Så sagde jeg til hende, kan du ikke gøre det igen, Mathilde? Fordi jeg vil gerne have et billede af det, så det har jeg et billede af. Ja. Men så på vej hjem, så går vi selvfølgelig op på skolen, der ligger lidt sydligere i byen. Og så kommer vi forbi et ældre hus på Hobrovej, og der er noget af en sådan havemur, en gammel havemur. Og der er faldet stykker af. Ja. Så kommer jeg til at kigge på den, og så kan jeg se, at der sidder så en synksten. Og det er lidt teknisk. Det er en sten, som bliver bundet fast i garnet for neden for at holde bundgarnene på plads. Nå ja, så det ikke flyder ovenpå. Ja, så det ikke flyder ovenpå. Ja. Og den her sten kan jo sagtens være fra 1500-tallet, hvor min bog er fra. Ja, det kan nemt være, for der brugte man den slags der. Okay. Og det giver mig så lejlighed til at fortælle børnene, at her rundt om i Nibe, der kan man sikkert finde flere af de her sten. Ja. Fordi der var så mange, der fiskede med bundgarn i Nibe-området. Og det ved jeg også, fordi noget af det arbejde, og noget af det, som også er med i min bog, det er jo fra Rigsarkivet. Og der findes 36 regnskaber med, hvor lensmanden i Poulborg Hus, og det er kongens repræsentant i Nibe, han skal sørge for, at der bliver tilført penge til salg. Kongen har ansat en sildesalter i Nibe på en salterbåd. Og det er i virkeligheden en fabrik, kan man kalde det. Det er en fiskefabrik. Ja. Det er jo der, man nedsalter silden, og så får den eksporteret. Og der og så skal han føre opsyn med den der, og så skal han føre regnskab. Meget nøje regnskab. Og der fører han jo også regnskab, bliver også ført regnskab for de her. Også i Nibe skal man nemlig fange sild til kongen. Okay. I en kongelig majestæts salteboder hed det. I starten lejede han sig ind hos andre fiskers salteboder. Men så fra 1552, der bygger han en salterbåd selv, en fabrikssal i Nebe, helt nede ved havnen. Der er også et billede af den i bogen der. En rekonstruktion, som man mener, den har set ud. Ja. Og der skulle Nebefiskerne, sildefiskerne i omegnen, de skulle tirsdag og fredag,
der skulle de aflevere de sild, som kongen skulle bruge. Ikke? Ja, for det var igen. Jo nemlig sådan, at det de fangede, det skulle de bare aflevere til kongen. Det skulle det. Og når han så ligesom havde fået det, han skulle bruge, så kunne de få resten. Det kunne det, Og det var da godt nok uretfærdigt. Ja, det var det. Det var det jo i starten, indtil han bestemmer den pris der, ikke? Jo. Men efterhånden, så er det jo sker jo det, at så er han nødt til at betale markedsprisen. Ja, for de begynder også at handle ude på vandet. Ja, så handler og der er noget med, at de parterer silden og hele, fordi så... Klar. Ja. Så er de helt klar til salg og så videre. Der lå nogle kokker ude, nogle de her transportskibe, de lå derude til ankers. Mm. Og så kunne fiskerne sejle hen til dem, og de ordnede simpelthen sildene på stedet, og så var de fri. Og så var det nogen af dem, de snød også lidt for tolden. Ja, det er jo det. Der var jo mange, der gerne ville snyde lidt af de der afgifter, fordi dem var det jo rigtig mange af. Kongen, han har jo opfundet mange af de der afgifter, for at få så mange penge ind i kassen som overhovedet muligt. Og der i kongelige salg, der skulle de også få tolde sildene, så der skulle de skulle omkring. Men det er pudsende at se, for den regnskabsbog, der, det er jo en god ven, jeg har, som har er vant til at komme på Rigsarkivet, han hedder. Mm. Han er faktisk ikke, han stammer faktisk der tæt på. Han er Knud Mørk Hansen, og han har simpelthen fundet de her ting til mig, oversat det, fordi gotisk håndskrift i 15, 16, 1700-tallet, det er jeg ikke uddannet til, men det har han gjort. Det er ham, der har oversat tingene. Ja. Og der viser sig, der er så regnskabsbog, der står også der i, bare for Nibe, der er 60 leverandører. Okay. 60 leverandører i 1611. Det er der, jeg har noget fra. Ja. Og der viste sig så, at kongen han får nedsaltet omkring 6-27.000 old sild, og en old, det er 80 styk. Og hvis man så omregner det, som Knud har gjort, der min marker der fra Rigsarkivet, så bliver det et sted mellem 350 og 400 ton sild, som kongen alene får saltet det år der. Ja. Så du kan godt se, at hans hushold ikke spise det hele. Nej, så han eksporterer altså nogle af de sild her. Ikke? Ja, ja. Og det er jo helt fantastisk. Ja, det må man sige. Og så skal du tænke på, at når jeg siger en, så er det lødekarl. Så er det ham, der er skipper på det fartøj der. Mm. Altså på sildekogen der. Mm. Det er en model af en rigtig de fartøj, de brugte til at fiske med. Ja. Og den sejlede de ud og så satte de bundgarnene. Ja. Og bundgarnene, det er en opfindelse fra Limfjordsområdet. Der er en fiskebonde i Limfjorden, der på et tidspunkt har opfundet den her en gang i løbet af 1400-tallet. Ja, det var jo ret genialt. Ja, det var simpelthen bare genialt. Så må fangsten jo blive væsentligt større. Det blev større, for de enkelte fiskere. Men så skete det også det, at så var det jo fuld beskæftigelse i Nibe. Ja. Det er jo noget, man kan genkende til i dag. Det er jo rart med fuld beskæftigelse. Det var det, når sildestimerne stod til. For når man skulle lave sådan en bundgarn, der var 42 favne lang. Det er ikke nær stor som de bundgarn, der findes i dag. Men 42 favne, det er en lille fodboldbanes længde. Hold da. Ja, og det skulle håndbindes. Maskerne skulle håndbindes. Og det at høre og ham og sådan noget, de skulle bruge til at spænde trådet med. Det er stort. Du kan godt se, der var mange i gang. Mange, det må man sige. Derfor kan man sige, at og der var det så en lødekarl og en eller to fiskekarl. Mm. Så det kan du se, når der er 60 lødekarl, så er du i gang med to eller tre. Ja. Så får du bare en Nibe. Ja. Men det omegnslandsbyen, de er jo også registreret fuldstændig minutøs. Ja. Og der stod jo, hvor mange skilling de fik per år og sådan nogle ting. Ja. Det hele var opregnet. Så du har simpelthen været godt og grundigt ind i det Rigsarkivet du, og brugt rigtig mange timer der på at finde ud af mange af de her ting. Ja, jeg var heldig, at han kunne hjælpe mig. Så jeg pegede på nogle ting i gaven, og så hjalp han mig og fandt det. Ja. Og det var helt specielt at sidde med sådan en regnskabsbog 1611 i hænderne. Ikke? Ja, det er rigtigt. Det var fantastisk. Ja, det må det have været jo. Det må det være. Var det. Men den her skib, det er den, man kalder en sildekog. Ja, det er det. Og det er den, du har taget en model af med her i dag. Og der har vi jo Nibe Koglav, der har vi en fuldskala, der har vi jo en, vi har i vores koglav. Ja. Nibe Koglav, det er sådan en kulturhistorisk forening, der sådan prøver at bevare kendskabet til Østlimfjordens sildefiskeri. Ja. Så vi har så sådan en der. Og der er jo så der er jo tre mand ombord. Det vil sige, der er to korte år og en lang år. Det er noget med lu og læ, når man ror. Okay. Så skulle den ros den ene vej, og så kunne man sætte sejl den anden vej. Det er jo smart nok. Ja. Fordi jo. Det kunne jo godt, der er nogle andre, de sejler jo langt for at sætte de der i gang. Jamen, hvor har du fået fat i den der det er kopi jo så, det får jeg lejlighed til at fortælle, at ham, der har... Jeg kan så lige sige, at jeg er nok den, der har haft den længste læretid i Danmarks historie. Ja. Jeg var i lærer som sildehænger hos Jens Justesen, en gammel fisker. Ja, sildehænger, hvad skal det sige? Ja, det er det der. Når man salter og tørrer sildene, og så hænger dem til tør, så hedder de sildehænger. Ja. Og i 1720, i en oversigt over erhverven i Nibe, der var der fem sildehængere. Så der blev eksporteret mange, når der var fem sildehængere.
Ja. Så det, han var så den sidste, der havde kunne huske den opskrift der, som har været almindelig overalt langs vores kyster, hvor man har fanget sild. Ja. Men specielt i Limfjord. Det er en speciel Limfjords. Ja, det er også nærmest som en snacks, kan man sige. Ja, det er. Fordi det jeg kan da huske, at min far, Ivan Bertelsen, han fortalte jo, at nogle gange så kunne de jo sidde i en eller anden aften, og så fik de lige pludselig lyst til en sild. Ja. Og så gik de lige op ovenpå og hentede sådan en af de der tørre sild, der hang deroppe i. Det er nemlig det. Ja. Og så spiste de dem, som om det var nærmest et stykke slik. Ja, det er. Men jeg ved det ikke. Nu kan jeg huske, i sidste udsættelse, der smagte jeg jo lidt på det her. Nu skal du så smage den anden derovre. Nu skal jeg smage den anden. Det er den, der ikke er banket. Ja, den er ikke banket. Så den er. Og så tager jeg en bankesild her. Så tager du en bankesild, ja. Ja, og så er det, vi skal til at spise den her. Så vidt jeg husker, så var den. Jeg var ikke så vild med den sidste gang. Nu kan jeg prøve at se med den her. Den knaser lidt. Ja, den er lidt hårdere end den anden. Ja. Lidt anderledes. Ja. Altså, og kan du ikke tåle det vildt, men og kan du ikke, og skal du have munden klar, så tager du bare en tot grønkål, for det er jo middelalderens vitamin, og så kan du bare sådan en tot der. Så skal man have det med, eller hvad? Ja, så kan du jo så rense munden med det. Det tror jeg, du har tiltrængt nu, da. Ja. Så begynder du så. Så begynder du så for tåner. Det kan let det lidt. Så for tåner smagen, så ikke også? Jo. Det har jeg også brug for lige nu. Ja, altså. Nu ved jeg godt, du siger det sådan nærmest som chips. Ja. Jeg må nu godt nok indrømme, jeg kan altså bedre lide de nye chips, der er kommet. De det må jeg så sige. Ja, det er jo det. Ja. Jeg tror lige, det skal skyldes ned med lidt vand, det her. Ja, vi tager. Skål. Jamen, skål for det. Ja, skål. Jamen, det, altså, det er da lidt sjovt at lige smage det jo. Ja, ja. Ja, det skal. Men jeg tror ikke, jeg får brug for at tage smage mere. Jeg var også ved at overveje, om jeg skulle lægge sådan en lille vakuumpakket pose ind i bøgerne der. Nå ja. Men det tænkte, det går nok ikke. Nej. Det går nok ikke. Nej. Det er bedre, at vi fortæller om det her. Altså jeg kan også sige folk kan selv forsøge. Ja, altså jeg kan også sige til seerne, altså vi har jo lidt sildelugt her i studiet lige i øjeblikket. Ja, det kan ikke undgås. Altså det lugter lidt. Men det får I ikke med på billedet. Nej, det kan jeg så trøste med. Det får I ikke med på billedet derhjemme i stuerne. Så nej. Heldigvis måske. Ja. Nej, tilbage til Jens Justesen der, så var han var den eneste her i opskriften. Ja. Og så kom jeg jo til at kende ham. Ja. Og det er nok 30 år siden og sådan noget. Nu er han desværre død. Så lærte han mig, ham og så hans kone, så lærte han, hvad som gør os. Og så var jeg nede ved Jens Justesen hver år, når han har haft, når vi skulle smage på årgangen. Nå, der er lige frem noget med årgangen på årgangen, ja. Ja. Og så sker der jo det, at han siger til mig, den første gang skal den ned efter, jeg har været nede, og vi har hængt den til døren. Så siger han til mig, Jens, du må hellere cykle ned. Mm. Og jeg bor i Valster, og han bor både i Sæbesund. Mm. Og der er kun 2-3 km, så det kunne jeg jo sagt, det var ikke noget problem. Nej. Så cyklede jeg ned, så kunne jeg bedre forstå. Så startede vi med, at vi var ude og kigge på silden. Han har nok 300-400 sild til at hænge. Så der var rigtig mange. Ja. Så tog han jo ind og mærke på dem, og så tog han jo et par stykker med ind. Og så hans kone Christa, så hun jo så dækket kaffebord, og der stod så en snapsglas og en ølglas. Ja. Og så parterede Jens for sildene, som jeg fortalte om før, eller i foregående udsendelse, hvordan man skulle gøre det. Ja. Og så fik vi så silden og smagt på den. Og så sagde han, nu skal vi have en dram. Først til det ene ben, sagde han. Så drak vi en dram. Jeg ved ikke, om det var højre eller venstre, det gik ned i. Nej. Men så skulle vi spise igen lidt og drak lidt og så videre. Ikke? Og så nu skal vi have en dram til det andet ben. Ja. Og det skete hver eneste år et stort uheld. For lige pludselig, når han har fået den der stap, så for satan, den røg ned i det højre ben. For at få lige væk, så vil vi have to. Så det var simpelthen sådan en undskyldning for lige at få lov at tage et par ekstra. Det var så fire og så en øl, så kan du godt se, at have bedst af cykel. Ja, det tror jeg også. Ja, det trænger. Men det er jo faktisk også sådan, at man må heller ikke være fuld, når nej, man cykler. Nej, det må man jo heller ikke. Så det var så det er nok bedst at gå. Det skulle nok overnatte ned mere. Ja, det tror jeg også. Ja, det tror jeg også. Så der lærte jeg det der, og så har det så heldigvis bredt sig lidt. Ja. Og i år, der var vi i februar morgen, der var vi med på Nyhavns Færgekro med den der sild, som de har sådan en konkurrence i sildopskrifter. Okay. Og der kom vi med den der plus en, det her apotekersild. Og I vandt første præmie? Så vi desværre. Nå, okay. Men vi fik at vide, det var kun nummer et, den blev nummer tre. For det var da meget godt gået. Ja, i panelet, der var nemlig en færing, og han gav den fuld point hver gang, for han kunne jo godt lide. Ja, han kunne godt lide det der, så den fik fuld point hver gang. Derfor kom vi op på en tredje plads med den der. Hvor mange var I så med? Der var 12. 12? Der var 12 det er da meget godt gået en tredje plads, synes jeg. Og der var faktisk, men Sverige, de har en god
tradition for at lave sild, så der var, jeg tror, de 7 eller 8 deltagere, det er jo svenskere, eller fra Sverige, eller i hvert fald relation de, til Sverige. De er gode til det? De er gode til at lave sild. Okay. Ja, de er gode. Vi skal også sådan lidt tilbage i tiden dengang med de der sørøvere, fordi det var jo, altså silden, den havde en utrolig magt. Altså dem, der ligesom havde magten engang, det var kongen og så købmændene. Ja. Det var dem, der virkelig skovlede penge ind på de her sild. Det var det. Og så var det de her sørøvere, de kom til i protest. Ja, altså det skal jeg lige fortælle dig. Det var de der, jeg tror også, jeg var lidt inde på det i foregående udsendelse, at det var de der magtspillere og kongen, og så var det jo så Hansaen der, men så var det selvfølgelig også lokale Aalborg købmænd, Nibe købmænd, de blandede sig jo også andre købmænd, og så herremænd rundt omkring. Okay. Der er jo herremænd fra Sjælland, der har bundgangspladser i brændingerne med Nibe. Mm. Det er 3 brændinger med Nibe. Halkabrænding, Sæbebrænding og Nibebrænding. Det er de tre, på 30-40 kvadratkilometer. Det har faktisk en nationaløkonomisk betydning, fordi der var en kæmpe sildeksport derfra om foråret. Okay. Øresund, det var om efteråret. Så kan man godt se, så kan man jo sprede sæsonerne ud. Ja, ja. Så det var jo rigtig, rigtig, rigtig smart, at vi gjorde det. Ja. Men så var det jo så de her hansaen der, ikke? Og så var det, jeg tror også, vi var inde på det sidste gang, der var nogle forviklinger om kongemagten i Sverige, hvem det skulle have. Der var en hertug fra Mecklenburg, og det var det preussiske, den preussiske hanser, det var byer, der Wismar og Rostock, de holdt med ham. Mm. Og så var det jo så de her, den der orden der, som egentlig relateres tilbage til templeriet og sådan nogle ting. Der var en tysk orden der, så det var faktisk 4 magtspillere, der trak i tråden. Ja. Så begyndte de og så, for at genere hinanden mest muligt i de her krige og krigssituationer, der opstod. De var direkte i krig i Danmark, og så hansaen en periode. Okay. Og så sker det, så begyndte de at udruste eller opildne de sørøvere, der allerede er i forvejen, til yderligere at eskalere. Og så de kunne angribe hinandens skibe, ikke også? Okay. Og det var jo virkelig, så det kom jo virkelig helt, det gik helt tosset. Så det var simpelthen en krig om sildene? Ja, simpelthen, og alle de andre handelsvarer, der var mange andre handel. Efterhånden så bliver på sildemarkedet i skoven, der bliver så mange andre ting, man handler med. Ja, ja. Og ja. Masser af ting. Men silden ville være, det var den, der var den øverste handelsvarer, ikke? Det var den, der startede det, og det var den, lybækkerne tjente rigtig mange penge på, fordi de hentede en masse sild. Og så på Torv i Lübeck, så kom det jo købmænd og krejler, og så blev distribueret videre ned mod syd, syd og mellem Europa. Ikke? Og så fik de jo silden. Det var jo en katolske tid, skal du regne med. Ja. Det var der, hvor man havde mange faste dage. Ja, ja. Og så man jo ikke, så man godt spise sild, men ikke de andre kød der. Nå, okay. Så det var jo en, det var så for at få noget kød. Men man må godt spise sild på faste dage. Ja, og fisk i det hele taget, men ikke andre kødprodukter og mejeriprodukter. Det var det ikke. Nå, okay. Det måtte man ikke i faste tiden. Nej, nej. Så derfor så er det jo en stor artikel også. Og der var det jo katolsk hele tiden. Mm. Vi var ikke fremme med reformationen, og det er først i 1536. Min bog findes jo, for den foregår jo før, altså omkring 1500. Mm. Så der var virkelig gang, der var virkelig, som du også selv siger, mange penge i det. Ja. Og det betød jo så, at de her søger, men til det sidste, så var jo en svøbe, så da de efterhånden forbilagt nogle af de stridigheder, tingene kom på plads, så er jo ikke til at stoppe igen. Så nej, begynder så tager de overhånd jo. Det gør det. Så begynder de at udstyre nogle skibe. De kaldte det så, og det er jo så også et sjovt udtryk, fredskokker. Så sejlede man i konvoj. Akkurat ligesom det foregår ned ved Afrikas Horn. Der vil man også gerne, man sejler i konvoj, ikke også? Ja, fordi for vi døjer jo stadigvæk med det der med sørøvere. Ja, selv man, den dag i dag. Ja, det er utroligt. Så mange år efter. Ja, og det er jo et kæmpe problem. Ja, det er det. Og det er jo næsten ikke til at komme til livs. Nej, det er det ikke. Og det er selvom det, de prøver på at gøre alt for at beskytte sig på skibene, så er det svært alligevel. Jamen, det er jo fordi, der er nogen, der er fattige, og nogen ser ikke anden udvej, end at gøre det sådan. Nej. Det er noget med det at gøre, det er jo noget med samfundsstruktur og forskellige ting. Mm. Men det her, det er jo virkelig en svøbe, men efterhånden så går man jo sammen om at få udrustet nogle af de fredskokker, og efterhånden så langt om længe får man jo de fleste slået ned. Ja. Men det tog lang tid, og det var besværligt. Ja. Der var et eksempel på, hvor en sørøverskib forsøger at overfalde en sådan handelskokke i Øresund, og der er der, efter de er været op og slås, så er de sidste 8-9 stykker, de overgiver sig så. Og der bliver de 4 smidt over bord. Og de 5 andre, de kommer ind til det her Ørekrogen dengang. Det var før Kronborg blev bygget. Der lå der så en anden, det her Ørekrogen, en anden en borg, fordi der opkræver man Øresundstold. Ja. Der skulle betales Øresundstold. Ja. Så kom de der ind,
Og så ud på spidsen derude, eller på der hvor der hvor Kronborg ligger nu på den der sådan tange eller ja. der blev de fem, det blev henrettet. No. Og så blev de sat på hjul og stejle, og så kunne man jo så se, når man kom sejlen her og jeg skal altså passe på. Herfor. Så det var sådan set ja. For at skræmme andre mennesker, de gjorde det? Ja, så var det der, ja. Og det var uhyggeligt. Ja, der har de så stadsbølen, Helsingørbølen, så har han jo sørget for, at de blev redbrækket. Der blev knoglerne banket i stykker, og så blev de parteret og lagt op på sådan. Og de nåede ikke at døde først inden? Eller? Nej, ikke begyndte. De må dø undervejs. Ja, så det var hårde betingelser. Ja, det var godt nok ikke sjovt. Men, Så sørøver, det var barsk. Altså, man må jo sige, at de sørøver, de havde ikke meget følsomhed for andre mennesker. Nej. Altså, det må være nogle koldblodige nogen. Ja, det var det jo også. De blev jo hærdet af det der. Ja. Men altså, der var jo penge i det. Ja, men det er jo et tidspunkt, der var jo så det der beforliggende, der var Vismar og så Rostov, de lukkede jo havnen op for sørøverne, fordi så det bare de overfaldt de danske skibe. Mm. Eller andre konkurrenter, eller hollænder, nu var bare de overfaldt dem, og så kunne de bare sejle ind og lægge i vinter i der, og så sælge deres varer, så kunne du godt se, det var ikke... Så der var flere forskellige, det var meget lille, meget indviklet indimellem, ja. men det gik jo galt for sørøven nogle gange, og det gik også galt for besætningen, når de blev smidt over bord, de når ikke hjem igen. Nej. Men det var ikke kun ude ved havet, det var hårdt. Nej. Også inde på land. Ja. Blandt folk i 1500-tallet, der var, de havde det jo også, de var også rimelig hårde ved hinanden. Ja, det var det. Jeg læste, at hvis for eksempel der var en prostitueret, og hun blev jaget ud af byen, og hun så kom tilbage igen, så fik hun skåret begge ører af i første omgang. Ja, det gjorde hun, ja. Og hvis man så kom tilbage igen, så blev det så endnu værre. Ja, hvordan kan det være, at de havde så voldsomme måder at reagere på? Det var en anden måde at se på tingene på. Altså det, jeg synes det, altså jeg blev også noget overrasket over, det var så brutalt. Det er faktisk lidt overrasket over, men det var det, der var ingen kære mor. Og der er jo også et sted i bogen, hvor fra Tingbø og i Nebe, der kan man se, at der er nogle sager. Blandt andet så der var en del prostituerede, der kom til. Ja. Og jeg kan fortælle, at i 1267, der har man nogle skibspapirer, der viser, at der blev det sejlet 40 skøger fra Rostock til Skånemarked, så de skulle også have noget mordenmål, når de havde fri. Og det var ikke mig fri, de havde. Nej. Der blev det 40 skøger sejlet dertil. Og i 1494, der var der 81 kroer i Falsterbo, så de kunne også få slukket tørsten. Ja. Så der skete jo sådan noget. Og det gjorde jeg også i Nibe, der var strømmet folk også til. Der kom der både taskenspillere, lykkerid og tvivlsomme kvindfolk. Ikke? Ja. Men der er det så, at nogen andre, de fører så i dødsmål, det er jo det klasserende at få sådan et uægte barn. Jamen det har været rigtig, rigtig spændende at høre om Sildens historie og bogen her, Ørneflugt, Sildetid og Sørøvere. Ja. Men Jens Østergaard, du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du kom og medvirkede her, og det har været en stor fornøjelse. Og nu er der i hvert fald blevet rigtig meget klogere på sild, og det tror jeg da også, at seerne de er blevet jo i hvert fald. Ja. Så tak for det. Velkommen. Og til alle jer ser, jamen I ved det jo naturligvis godt. Kig ind er naturligvis tilbage i næste uge igen, samme tid, samme sted. Så jeg vil sætte mig her i stolen og vente på, at I tænder for skærmen igen. Hej så længe. Ja, så er de super tjekke minutter jo næsten gået, og jeg må forlade studiet for denne gang. Men I må holde jer munter og passe rigtig godt på hinanden. Hej så længe.